blev det anden juledag, mandag den 26. december 2022. Og fordi det er mandag, så betyder det her i huset, at det er helt almindelig arbejdsdag for fruen. Så hun er taget afsted på arbejdet. Jeg har fået dansetrænet, været nede og vække hønsene og haft gang i dem. Så nu skal jeg i gang med at lige optage her, og bagefter skal jeg i gang med at afjule huset, for det gør jeg altid anden juledag. Jeg elsker jul, synes det er hyggeligt, elsker mit juletræ, men nu er det nok, og nu skal det pakkes væk. Jeg håber, at du har haft en god jul, og det har været hyggeligt, og ikke har været alt for stressende og alt for travlt. Jeg må indrømme, at selvom det kun skulle være fruen, sønnen og jeg, og Pina selvfølgelig, så alt det der med alt det mad, man skal have færdig samtidig, det stresser min hjerne. Det er fuldstændig åndssvagt, fordi det var stille og roligt, og vi hjalp til alle sammen og hygget, men det stresser min hjerne. Så også i går havde vi noget julefrokost, uden at det var julefrokost. Det var bare 4-5 retter mad, som vi nu spiste, som vi havde lyst til, og stille og roligt. Men på en eller anden måde, så stresser det min hjerne, som der stadigvæk er brugt efter 4 år. Så jeg kunne simpelthen ikke koncentrere mig om at strikke. Det eneste, jeg kunne gøre i går, det var at hækle. Så jeg gik i gang med at hækle en karklud, og det får bare min hjerne til at køre ned i et helt andet niveau. Hækling er stadigvæk det, som min hjerne finder nemmest i forhold til strik. Men sådan er det bare, og det ved jeg, og det, altså, ja, det er fint. Det er helt okay. Det er dejligt at hækle. Og selvom jeg gerne ville strikke, så er det bare det. Jeg hyggede alligevel, og det er også lidt nemmere at sidde op af fruen og hækle, end det er at sidde op af fruen med 4 forskellige nøgler garn, og jeg ved ikke hvad, strik og en bog, og man skal sætte en streg hver gang, man har nået en omgang. Så det var hyggeligt, og det var rigtig fint. Vi fik set Love Actually og Die Hard. Normalt ser vi en masse julefilm i løbet af december, men når fruen først er kommet hjem der efter kl. 10 hver aften, så er det ikke lige der, at man tænker på ret meget andet, end hun skal have noget aftensmad og så på hovedet i seng. Så vi har ikke fået set julefilm, som vi plejer at gøre. Men jeg har da fået garngaver af ungerne i julegave, og det vil jeg da lige vise. Af datteren fik jeg nogle additrivepinde i størrelse, jeg ønskede mig. Og jeg fik noget garn. Vi bruger den der sådan ønskeskyen, sådan, så man kan gå ind og reservere et ønske. Altså, man laver en ønskeseddel, og så kan man, dem der skal give gaverne, gå ind og reservere et ønske. Og der havde jeg ønsket mig denne her fra A Lonely Sock Lady. Den der. Jeg synes simpelthen, den er så fed. Og den havde sønnen så været inde og reservere åbenbart. Men der havde datteren så alligevel tænkt, ej, jeg går lige ind og kigger og ser, om ikke der er noget andet. Og der fandt hun det her og tænkte, at det var morfarvet. Og det må jeg give en ret i. Det var i hvert fald helt klart morfarvet, så det skal jeg helt klart nok få brugt. Jeg havde så også ønsket mig en, hvad der hedder, strikkejournal, og det har sønnen så også fundet til mig, så det var rigtig dejligt. Sønnen havde også fundet et skilt til hønsegården. Det kan jeg lige sætte ind billedet af her. Det synes jeg var rigtig godt fundet på. Jeg kan godt lide skilte, så det var rigtig godt fundet på. Men nu har jeg jo ikke noget garn, jeg skal åbne. Jeg har ikke nogen pakkekalender, og det er fint. Det var hyggeligt de 24 dage, det varede, men jeg behøves ikke at have en kalender til at gøre resten af min dag glad fremadrettet. Men jeg havde jo alle dem der fra A Lonely Sock Lady, og jeg havde snakket om, at jeg godt ville prøve at strikke en lang strømpe, og det ville jo så sige, at jeg skulle prøve at slå op og strikke fra tåen af. Og det har jeg så gjort. Jeg havde også snakket om, at jeg synes, at det kunne være rart, hvis man havde et lidt fællesskab med jer, som der ser herinde på min kanal, at I så med. Så jeg har valgt at bruge den Facebook-side, der hedder Marius Hygge, som jeg før brugte til at sælge de tasker, jeg syede. Det har jeg valgt at lave om til et fællesskab for strikkere. Og det, jeg mener med det, det er, at det er en side og ikke en gruppe. Det vil sige, at jeg kan slå noget op, jeg kan starte en tråd, og så kan du skrive nedenunder og lægge billeder op nedenunder. Men du kan ikke selv starte en tråd, fordi det kan man kun, hvis det er en gruppe. Og jeg har valgt at sige, at det ikke skal være en gruppe, fordi at det kræver alt for meget af mig, at jeg skal administrere gruppen.
at sidde og godkende opslag og så videre, så videre, hvis jeg ikke bare vil have alt muligt crap ind med diverse reklamer. Så derfor af hensyn til min stressede hjerne, har jeg simpelthen valgt, at det skal være min side, jeg bruger, den jeg havde i forvejen. For ellers så bliver det for meget arbejde, hvis man kan sige det sådan. Men du er velkommen til at kigge ind. Jeg kan lige lægge et billede ind heroppe. Det kører den op forbi nu. Og det er simpelthen bare inde på Facebook. Den hedder Marius Hygge, og så har jeg kaldt den fællesskab. Fællesskab for hyggere, tror jeg. Jeg kan ikke huske det pinligt. Men der har jeg også lagt nogle billeder ind af mine strikkede tåstrømper her, og spurgt lidt om, hvordan I synes, jeg skulle gøre det. Eller du synes, jeg skulle gøre det. Hvordan vi skal sige det. Og jeg tror, jeg brugte 20-30 forsøg på den første strømpe med at finde ud af. Og, altså jeg vidste godt, man skulle lave 8-tals opslagning osv. Men jeg er jo hæmmet af, at den her hånd, den er i tu. Det er ikke for sjovt, at der står broken på min hånd, fordi den er virkelig ødelagt. Jeg kan ikke mærke de her fire fingre ordentligt. De gør rimeligt, som de skal, men jeg kan ikke mærke, om jeg holder fast på noget, eller jeg ikke holder fast på noget. Og det gør så også, at jeg prøvede den måde, hvor de siger, at man skal slå op med Magic Loop. Og når jeg så træk i den ene pind, så røg hele skidtet fra hinanden. Så jeg fandt faktisk ud af, at det var nemmest for mig at slå op på min Adi Trio pinde. Så jeg tager lige en pind. Og det blev efter, jeg tror, cirka 30 forsøg, så gik jeg med til, at den var blevet okay strømpen. Jeg bruger det mønster, som Jaffa Laff også snakker om, hvor man laver en vrang hver anden pind og ret på hver anden pind. Og det synes jeg giver et meget fint mønster. Og så har jeg valgt at sige, at et nøgle strikker jeg, og så skifter jeg farve. Og så var der jo også lidt snak om det der med, hvordan man fandt ud af, hvordan er man slået op til. Tror jeg, det der kommer nogen. Det var bare lige en hund, der skulle stå og gø ude ved havelån, og det var ikke snow, så gider vi ikke at gå ud. Nej, det der med at finde ud af, hvornår at man skal tage fra til hælen, eller hvornår man skal starte på hælen, når det er, at man strikker på tåen af. Og jeg synes ikke rigtigt, at jeg kunne finde nogen brugbare løsninger på nettet, som jeg lige synes, der var nemt. Så jeg tog simpelthen min. Jeg har sådan en strømpemåler her, og så stillede jeg mig på den, to foden, så den her, og så tegnede jeg, hvor min hæl var. Lyser det for meget? Og det var så her, og det passede faktisk meget godt med, at det var heromme, hvor det er, den siger, at en størrelse 39 går til. Og så tog jeg en af mine strømper, som jeg har lavet hæl på, og jeg lagde hælen ud til, og så tegnede jeg, hvor det er, at jeg var startet på hælen. Og så stak jeg den her ind i strømpen og strikkede hen til der. Og så begyndte jeg simpelthen bare at lave en shadow wrap heel. Og da jeg så prøvede den, så passede den. Hvis jeg stadigvæk har et billede af, hvor jeg har strømpen på, så lægger jeg det ind her. Så det var min meget, meget tekniske metode til at finde ud af, hvordan og hvor hælen den skulle være. Og hvor lange de så ender op med at blive, det ved jeg ikke, men ja, jeg lægger mit garn ind i strømpen, fordi så bliver det ikke væk og ligger og ruller rødder. Men. Så nu er jeg spændt på at se, hvor lange de bliver. Jeg har set Lone for A Lonely Sock Lady, hende der står bag min ene julekalender, at hun laver en live i dag kl. 10. Nu ved jeg ikke, om jeg når at få den her video op inden kl. 10. Men den har jeg i hvert fald tænkt mig at se, fordi der snakker hun noget mere om sin strømpesamstrik. Og jeg fik jo den her søndag, som jeg har ønsket mig rigtig længe, så nu skal jeg beslutte, om min strømpe i januar skal være denne her, eller om det skal være denne her, som jeg har vundet op. Hvad er det, den her, den hedder et eller andet Guns N' Roses, tror jeg. Men den er i hvert fald også rigtig, rigtig smuk, og jeg har også haft lyst til længe. Jeg har bare ikke kommet i gang med dem. Så det skal jeg finde ud af.
Altså, jeg tror, det bliver den her, jeg tager som min januarstrømpe. Den er sådan lidt mørkere og lidt mere, ikke dyster, men den er bare mørkere. Så jeg tror, det er den også, lige nu er den vundet op, så er det så dejligt, så skal jeg ikke tænke på det. Men ja, så det er mine planer lige for nu. Og den her, den er dejlig at have på. Jeg har stadigvæk ikke nået at få skyllet den op, men det bliver den i løbet af ugen, regner jeg med. Og den der har jeg ikke der. Og den med glimret skal jeg jo også have lavet færdig. Det er striberne. Men det kommer til at gå stille og roligt. Jeg har også en masse arbejde, jeg skal have lavet i dag. Så det skal jeg have styr på. Men hvad der ellers sådan skal ske med kanalen, det har jeg tænkt lidt meget på. Og jeg har ikke helt kunne beslutte mig. Så der kommer ikke nogen endelig løsning i dag. Jeg beklager. Men jeg vil være her, og jeg vil lægge videoer op, og jeg vil nok lægge videoer op lidt tiere, end jeg plejer. Og det vil nok også være, ikke kun være, at når jeg har noget færdigt. Og piger har spurgt, om ikke jeg vil lave noget mere med strømper. Og det kommer der til at være, men ikke som lærervideoer, piger. Jeg er ikke underviser på den måde. Jo, jeg har undervist folk i at klippe hår, og jeg har undervist i at danse, men jeg kan ikke undervise i at strikke. Beklager. Der ligger rigtig mange gode videoer ude på nettet af rigtig dygtige damer, der har lavet strikstrømpervideoer. Men sådan er det. Ja, jeg beklager. Det kan jeg altså ikke. Jeg kan heller ikke lave makeup videoer. Det er heller ikke lige mit kald. Jeg kan lave kagevideoer, og dem har jeg lavet massevis af. I den her uge, der skal jeg også lave kransekage. Jeg kommer ikke til at selv at skulle spise det, fordi nu har vi holdt jul her, og jeg har valgt at spise risalamande, som jeg havde lavet uden sukker. Men der var sukker i kirsebærsovsen, som jeg spiste lidt af. Og det har simpelthen gjort, at jeg har ondt alle steder i min krop. Jeg kan næsten ikke være til. Så jeg skal ikke have kransekage med nogen som helst former for sukker i nytårsaften. Og det er fint, men jeg laver gerne til alle dem, som jeg plejer at lave til. Og vi bringer ud, ligesom vi plejer. Jeg skal bare ikke have nogen af dem selv. Og det kan godt være, at jeg laver en lille video, ligesom jeg plejer, af at jeg laver kransekage. Så hvis ikke at du har kigget rundt på min side om andet end mine hækle strikkevideoer, så kan du helt sikkert finde noget under kageskatter til, hvor der ligger om kransekager. Eller kransekagestykker. Jeg laver ikke sådan et tårn, det gider jeg simpelthen ikke. Jeg kan godt lide kransekagestykker med nougat indeni. Masser af nougat. Men det skal jeg altså ikke spise, fordi jeg bliver dårlig af sukkeret. Så ja. Og jeg tænker, at altså hvis du har et eller andet, som du synes, jeg skal tage op, for eksempel ligesom der er mange, der har spurgt om, hvordan man vandt et fedt håndfarvet garn op, og så laver jeg en video af det, men jeg er altid klar på forslag, og så kan jeg vælge at sige ja eller nej. Det er en ret ved at heldigvis tage mig. Og så havde jeg jo sat en giveaway i gang på Majers Hygge Salg med det her net og garn, og der har jeg lavet sådan en random ting, hvor det er, at den ligesom vælger en vinder. Så den vil jeg sætte ind nu. Så bliver der trukket en vinder, og du skal være sød og sende mig dit fulde navn og adresse. Mail og mobil, enten inde på Instagram, eller også på mailen, kære skal der til. Jeg skriver den hernede. Og så skal jeg lige huske at sige også en ting. Det har jeg da glemt. Lige et øjeblik. Hvis du har fulgt mig i mange år inde på Instagram, så ved du, hvad det her det betyder. Det betyder, at det her er min kasse, hvor jeg putter banderoler i hele året. Og den 31.12., der åbner jeg den og viser et billede på Instagram, og den der først gætter, hvor mange det rigtige antal af banderoler i kassen, sender jeg en lille ting til. Så det skal du selvfølgelig være velkommen til at deltage i, når det er, at jeg lægger det op inde på min private Instagram. Så. Og ellers så vil jeg bare sige, at jeg håber, at du har lyst til at kigge ind på Facebook en gang imellem os. Og være aktiv derinde, så jeg også kan se, hvad der foregår hos dig, så det ikke bare er dig, der ser, hvad der foregår hos mig. Jeg kunne godt tænke mig, at det blev lidt hyggeligere,
at det kun var en envejstale, fordi jeg har masser på hjertet, men jeg er ikke god til bare at sidde og skulle snakke her om alt og intet. Jeg er bedre til, hvis man har lidt tovejs kommunikation. Det synes jeg er hyggeligere. Jeg har også et håb om, at det ville kunne lykkes på et tidspunkt, hvor det bliver varmere i vejret. At jeg kunne lave noget hygge her. Og hygge forstået på den måde er, at jeg vil åbne min overdækket terrasse. Og finde ud af, hvor mange antal personer man kan være. Og hvor mange antal personer, der havde lyst til at være der. Og komme herud og hygge og strikke en eftermiddag sammen med mig. Og snakke sammen og bare hygge. Hvis min hjerne kan overskue det, så vil jeg have mulighed for at kunne bage noget kage, men jeg har ikke mulighed for at kunne lave mad til folk, for så cutter min hjerne helt af. Det kan jeg ikke stå for. Jeg kan sikkert også godt finde en kaffemaskine i kælderen, så jeg har mulighed for at få lavet noget kaffe. Det er ikke sikkert, at jeg skal lave den, fordi jeg tror, at min kaffe kan slå ihjel, og det vil ikke være godt. Men det er sådan noget, jeg godt kunne tænke mig, at have besøg af dig. Og komme ud, og vi kunne se hinanden i virkeligheden. Og ja, men det kræver, at min hjerne kan, og det er godt værd, fordi jeg har ikke mulighed for at have nogen ind i huset, men jeg har mulighed for at have nogen ude på den overdækkede terrasse. Mit andet hjem, som jeg kalder det. Min kolonihave i haven, som jeg elsker, og jeg glæder mig til, at jeg kan komme ud og sidde derude igen og være og hygge. Men det var det tanker for mig. Og så håber jeg bare, at du synes, at den her julekalender, som jeg har haft hele december, at den har været hyggelig. Det synes jeg. Og jeg har de største intentioner om at lave den igen til næste år, hvad det nu end bliver. Og jeg har tænkt mig at være lidt mere forberedt og have gjort nogle lidt mere forskellige gaver klar til den tid. Fordi jeg elsker at give gaver. Jeg synes, det er noget af det hyggeligste. Og det kan godt være, at det ikke er meget, det bare er et net og noget garn, men jeg synes, det har været hyggeligt. Og der har også været mange, der har deltaget, så det tror jeg også, at du derude har synes, det har været. Så jeg vil sige rigtig, rigtig mange tak, fordi du har set med. Jeg bliver altid glad, hvis du abonnerer, hvis du liker, hvis du skriver en kommentar. Og du er altid velkommen til at skrive spørgsmål, hvis du har noget, du vil vide. Så skal jeg svare på det efter bedste beskub, eller hvad det hedder. Men tak for nu. Ha' det godt. Hej.